Er det Huslam? Hvad siger du? Er det Huslam? Ja, det er det. Det var... Henriette. Ja, Hvem taler med? det var fordi, jeg tror, vi er familie sammen. Det var... Ja, det er fordi, jeg kan heller ikke gå på mine ben. Jamen, jamen, du får lige have lam her. Ja, jo, tak. Ja, det er mig. Ja, er det lam? Det er det. Ja. Hallo? Hallo? Det er bare fordi, jeg tror, vi er familie. Er vi familie? Ja, jeg kan nemlig heller ikke gå på mine ben. Ja, du kan ikke gå på dine ben. Nej. Så er du så uheldig, hva'? Ja, det er derfor, jeg tror, vi er familie sammen. Nå, ja, der kan man bare se. Ja. Nå, hvad skete der nu?